ej, har du hørt, der engang er en, der død på den her skole nede i den der kælder? Jeg har aldrig hørt. Folk har ikke sagt noget. Ej, mener du det? Er der aldrig nogen, der har fortalt dig det? Men har aldrig måtte være nede i kælderen, siden det er sket. Så du det?